Hej folkens! Oh, hej folkens! Velkommen til endnu en omgang... Boxen! Vi har sindssygt meget post. Det er helt vildt. Det er helt sindssygt. Det kommer i strømme. Det kommer... Jamen, det er lige før 10% af vores lejlighed er fyldt med post fra jer derude. Vi har fået så meget post af jer. Det er helt sindssygt. Vi kan slet ikke følge med, altså det... Så vi kommer nok til at åbne både gamle og nye breve. Vi ja. Ved det ikke, men, det uanset hvad, så kommer vi til at åbne dejlige breve op fra jer derude. Så vi kan ikke rigtig garantere, at det er nye, altså kun det nye eller altså det gamle, som sagt. Og, det hele ligger meget huller til bunden. Vi har ikke rigtig været så gode til at sortere det. Nej, det har været lidt svært. Og ved du, som altid, så er det sådan, at vi lader bare kameraet rulle. Og så hvis der sker noget spændende, jamen så husker vi lige at gøre klar, så vi kan klippe den. Så det bliver sådan en rigtig fin lille klipvideo, hvor vi viser alle de der spændende ting, der sker. Vi highlighter ting. Så lad os bare gå i fuld gang. Jeg har ingen grund ikke store forventninger til den her. Det er en fodboldskortskasse. Så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente af den her. Jeg skulle lige til at smide saksen, det ville ikke være så godt. Ja, smide saksen på, det sådan der ikke. Det må man ikke. Man må ikke løbe med en saks, men... Nej, du må gerne løbe med en saks. Du må bare ikke være i nærheden af en pool, du løber. Åh, det var snyd! Der er Pokémon-kort i! Der er også... Lol. Det er snyd direkte! Ja, der var snyd i den! Åh, vi har også... Åh, okay, de er søde! Minecraft-figurer! Så perleplader! Åh, okay, de er lidt søde, Siske. Jeg synes, du skal sætte den på dit ansigt, bare sådan... This is our real life! Look at my ansigt, it says I'm happy. Look at my ansigt! It's happy. I'm happy too! Åh, hvad se? Der er Pokémon-kort. Det er lidt nogle små punkter. Hvor er det trickcoin? Og så har vi et enkelt her. Det var godt nok et meget bizarret Pokémon-kort, det her, ja, det synes jeg. Hvor den kommer fra. Og der ligger også en dumle og en lille dime. Dumle dime. Jeg synes, vi skal læse den her op. Hej, jeg synes, I er gode til Minecraft. Jeg ser det meget med min mor og far siger, at jeg skal lave lektier hele tiden. Men jeg vil se ekspeditionerne. Kærlig hilsen, Lukas, 8 år. Lukas, skal også huske at lave lektier. Du skal også huske en gang imellem. Hvorfor har jeg... Frank står der. Jeg tror, det var regnet. Jo, den er fransk. Nå, den er fransk derovre. Ah, okay. Oui. Oui, oui, oui. Oui, oui. Hvem er Dime Queen nu, Sviske? Jeg synes mere, du er Hoffmann, for du har bare fået sådan en lille en. Jeg fik sådan en rigtig lang en. Oh my god, nice. Det kan være min lille Hoffmann. Hvad vil du gøre ved det? Åh, du fik den største... Jeg har så ikke indset, hvor en stor del du lige tog. Ved du hvorfor? Fordi det er mig, der er Dime Queen. Wow. Postboxing! Nut. Nut. Ja, jeg får et armbånd igen! Åh, det er så sjovt! Ups. Det er så sjovt! Sådan der! Okay, den er sød. Den er lille Ninus. Ah, den er lille kanin på. Ja, sød! Den er lille kanin også. Endnu en til min armsamling. Jeg ser, hvor mange jeg kan nå op på i den her episode. Oh. Den her tegning, den er lidt sød. Den er selvfølgelig, jeg kan godt se, den er taget ud fra en af mine gamle tegninger på Tumblr, kan jeg huske nemlig. Men jeg kan godt lide, hvordan den er blevet brugt. Den er sådan, Siske, burde det, kom nu-agtigt. At jeg skal skynde mig, og så er jeg bare sådan, så var jeg sådan lidt venlig, jeg skal lige vågne først. Og så går jeg sådan en tur med en kamerinos, den er lidt sød. Så du har bare gået tur med en kamerinos, mens du sover? Ja. Så meget andre, du lader kamerinosen trække dig? Prøv at se, hvor lykkelig den er, man kan se, at den brokker sig slet ikke. Åh, sådan er du glad. Så glad for at være en lille numse, der på sådan et, like, bare sådan et, der, hvor den er sådan et, like, nu er du min lille private, hvad den hedder, trækdyr. Det er et rensdyr. En rensnumse. En rensnumse. Der er en helt masse. En det er sjovt, det er sjovt. Det er de der... Nej, men det er de der blindbags. Hvad er det? Det er sådan nogle, kan det ikke være? Det er sådan nogle bags, hvor der er sådan en lille mini Lego-figur i. Men du ved ikke, hvad du har fået sådan en. Oh. Det er bare en af dem. Nå, hvor fint! Jeg gør det, sådan, det er rigtig sjovt med sådan nogle blind bags. Skal vi prøve at åbne den op? Jeg har faktisk før overvejet at lave sådan noget, hvor man skaffer sådan nogle blind bags, ikke? Og så ser om det der i, det er spændende nok. Ah, hvor sjovt! Det er et fedt koncept. Fra 0 til 3, der må du ikke
spille det her. Og det er ligesom det der billede, det der med, at der var et Lego-spil, hvor man må være fra 4 til 99. Nå, jeg vil sige, at jeg så er det bare, sorry, grandma. Du kan ikke spille Lego mere. Der er også en hel masse Pokémon-kort også, samtidig med. Så. Hvad er det, vi har fået? Hvad har vi fået? En sej? Vi har fået en zombie! En zombie? Vi fik en zombie. Okay, det er sejt. Og vi har fået... Og vi har fået Frankenstein-siske. Okay, det er nice. Har vi fået Franken? Vi har fået Frankenstein. Nej, det er faktisk Frankenstein. Det er Frankensteins monster. At du ved hvad. Vi har fået den der grønning. Okay, det er sejt. Det er lidt sejt. Det er et fedt koncept. Det er lidt sejt med sådan nogle, de der poser der. Sådan der. Så er der bare sådan en random figur i. Ja, er det meget fedt. Vi har fået Frankensteins monster. Det er lidt cool. Jeg har fået Frankenstein. Ja, jeg fik Frankenstein. Det er sådan lidt, jeg tror, at monster hed Frankenstein. Jamen, det tror alle, men det er det faktisk ikke. Det er faktisk modsat. Det var også til som Rita. Hvad kan du bedst lide ved Robin? At du er en nørd. Det er nok en af de bedste ting, jeg nogensinde har hørt. Det var sådan, jeg er bare en nørd. Det var sådan, det var det. At synes, jeg er en nørd. Nå. Det er fantastisk. Okay, selvglad der. Ja, man. Overload. Ja. Nå, okay, folkens, I skal lige prøve at se det her. Hvad er der? Jeg tror, vi har vundet en pris. Har vi det? Ja. Hvad er det? Den er guld! Et guldbrev! Og det er ikke det eneste. Hvad er der også? Et sølvbrev! Det er også et sølvbrev! Ej, nej, jeg synes, du får sølv, så får jeg guld. Ej, for det ser det sejt ud, det her. Det ser mega sejt ud. Jeg synes, du skal udlægge dem. Jamen, nemlig! Ej, hvor er de pæne. Så hvis jeg kan få sølv, jeg får guld, fordi jeg er 16. Jeg har vundet guldmedaljen. Og så har vi en rigtig fin, både en rigtig fin tekst, hvor der står, jeg er rigtig stor fan, og jeg vil gerne have et skrab. Cute! Okay, det er mega sejt med de der kuverter. Det er lidt fancy. Det er lige for, man også har vundet cool. En eller anden pris på et eller andet. Ja, man, de er mega cool. De er mega nice. Og der sad også lige Porto dernede, ja. Nå, så det passer rigtig godt. Ja. Ej, de er sejt, dem her. De er mega cool. Ej, monster cool. Den er for færdigende. Det er langt væk. Den lange tur, den har været så. Hvor nice. Det er fra Færø-Islandene. Færø-Islandene. Yes. Det er så sjovt, det bare hedder Island. Det er sådan, yes. Island, det er Island. Ja, det er Island. Det går så meget galt, det der, ikke? Det der, jeg hader, når folk gør det der. Når folk klipper toppen af et brev, ikke? Nej, hvad jeg hader! Tit og ofte, der fylder brevet, som der ligger i hele vejen op til toppen. Så man risikerer, man klipper det over. Hvorfor stiller du bare sagt ind i kanten, og så klipper... Jeg gider ikke høre... Det gør ondt. Så, er der noget godt for Færøerne? Hvad har vi fra Færøerne, føffene? Det er faktisk ret sjovt at tænke på, at Færøerne ligger ikke ret langt væk. Er det tatoveringer? God, nej. Er det tatoveringer? Nej, jeg tror, det er klistermærker. Er du sikker på, at det ikke er... Det kunne være sejt, hvis det er tatoveringer. Nej, det kan jeg huske, det havde som lille. Jeg kan huske, at jeg fandt ud af, at jeg var allergisk over for dem. Nej, er det rigtigt? Jeg tror, det er. Det er det. Er det tatoveringer? Jeg skal have dem på. Er det ikke? Hopper vi over på toilettet? Er det? Jeg skal have alle tre! Hvorfor skal samme her? Jeg skal have alle tre, skal jeg! Hvor skal du have dem henne? På min arm! Jeg skal da være mega sej! Jeg skal være mega badass! Hvorfor skal du være badass og det hele? Skal vi hoppe ud? Skal du være en stor numse? Hold op! Ej, vi skal også lige se, hvad vi har fået af brev og sådan noget! Der var noget for søske! Det er sej! I starten er det en kamel, der er blevet tykket på! Der står der en adresse på og sådan noget. Det gør der. Gør der da. Jeg tror også, personen sender rigeligt til at vi kan sende til dem. I starten troede jeg altså, at det var en karamel, der var blevet tykket på. Det er så ked af at sige. Det er fedt, den her sten. Den er lidt flot. Den er lidt flot. Ej, den er fedt så. Husk, den er fra Færøerne, sådan en meget speciel søske. Ja, den er sej. Kun stenene i Færøerne ser sådan ud. Den er cool. Den er lidt cool. Jeg kan lige se. Elske hold da blyder jeg nederen. Jeg går lige stille. Ej. Så vi gør Sammy sej? Vi skal gøre mig sej, skal vi! Så gør jeg en til sådan en... Skal du have en slange? Jeg skal have en lille kagemand på tommelfingeren. Sammy er i gang med at få planlagt, hvordan hun skal have... Hvordan min fremtidige tatoveringer skal se ud. Ja, hvordan hendes seje krop skal være. Prøv at se slangen her. Den er mega badass. Du kan få den her lige på kinden. Jeg skal nok ikke have på ansigtet. Jo, du skal. Det bliver sejt. Jeg tænker på armen i hvert fald. Jeg tænker sådan...
Er det ikke den her vej, de skal vende? Jo, de skal vende sig sådan der. Har du ikke gjort det til tvivl? Jeg har gjort det. Det er flere år siden. Og det skal være med koldt vand. Du skal lige fjerne. Åh. Du skal lige dække den her. Nej, jeg skal da ikke sætte den på ordentligt. Du forstår, at der ikke er fashion. Sådan her. Så ligger den mærkeligt. Synes du? Skal den være sådan her sådan? Skal den ikke det? Så vender den fra siden. Nej, det skal okay. Sådan der. Nå, okay, så prøv det. Skal vi gøre det på den her måde? Så, ja. Så. Og det skal altid være i koldt vand. Jeg kan huske, det er altid koldt vand, min bror. Åh, jeg har ikke lavet med tatoveringer i flere år. Og hvor lang tid skal man gøre det her? Det er egentlig ikke. Tror man, at kan lide den lidt eller sådan noget. Så, så. Ej, hvor er det sejt. Ja. Ikke hvor meget vand, du skal bruge. Jeg plejer altid at bruge mega meget vand på. Okay, skal vi prøve? Skal vi se om det? Er vi klar til resultatet? Du skal lige passe på, at den ikke er blevet... Ja, den ikke er fået for let. Men kan se den under den, så tror jeg, at den efterhånden har fået nok. Ej, jeg håber virkelig, at det går det her. Er du klar? Prøv at tage den en lille smule op, så kan du se det lige stille og roligt. Okay, jeg gør det lige her fra hjørnet. Lige så Nej, ikke endnu. Nå, så skal der lidt mere vand på, ikke også? Ja, jeg skal også knide den eller sådan noget. We can do this. We can do it, Sami kan for Sami fashion. Så vi kan sætte en på Samis ryg? Nej! No! Fungs, hvad siger vi til? Bare det går sådan her. Sådan. Nej, selv! Du har ikke sat en på, vel? Jo. Nej! Nu har Sami på ryggen. Det skal jo være sejt på armen, ligesom folk der altid har sådan deres arme fyldt med. Vi kan også sætte den på lumsen, der, hva'? Jeg tror ikke rigtigt. Så får du sådan et hjerte med økse, med sådan en svær igennem. Det skal sådan en kranje med en slange rundt om og et hjerte. Sådan en rigtig hardcore tatovering. Okay, jeg tror, den har fået nok efterhånden. Skal vi se nu? Skal vi prøve at tage fra det her led? Nej, det gider den ikke. Nej, det er forkert. Guys, de virker ikke. Åh, prøv at se, jeg kan gøre sådan med fingeren. Det klister lidt, men det falder bare af. Og bliver sådan noget snatchkage i stedet for. Jo. Det virker slet ikke. Op og nederen. Så vi kan ikke rigtig få dem til at falde af eller noget sådan lidt. Awww. Det var ellers en fed idé at så sende os sådan nogle tatoveringer. Det kan være, de blev lidt for gamle eller sådan noget. Det kan også godt være. Awww. Nå, ej, bedre hen næste gang så. Nå. Ups, jeg kommer til at spille på mig selv. Giv mig din ordentligste bøvs. Jeg synes, at det er energidrik fra det er SodaStream energidrik, vi drikker. Det er ikke øl eller noget lignende. Det smager ret godt. Det plejer vi altid at drikke lidt af, når vi... Det ligner øl. Ja, det gør det, men... Er der sådan noget æbleøjtjus? Det skal I ikke være bange for. Det drikker vi ikke. Det smager dårligt. Nej, det er fy. Nå. Endnu flere armbånd. Vi skal se, hvor endnu mange... Endnu flere armbånd fra Sami til Sami. Og der er faktisk endnu flere i. Vi skal lige se, hvor meget vi kan få fyldt Samis arm ud i den her episode jo. Fordi jeg formår altid at få så mange af de her armbånd. Ja, de der armbånd, folk er helt tosset med dem. Folk er også gode til at lave dem, så... Not bad. Not bad. Hvad er det? I have no idea. Det er sådan en... Ved du, hvad det er til det her? Man er til at slå folk med det sådan... Jeg var lige bange for, at du skulle til at ramme mig. Ja, det her... Jeg ved ikke, om det var øreringen, det her, men det er clips med små dimser på. Okay, der var tre i den her. Wow. Der var en del ting. Hold da op, der var godt fyldt. Nå, Jesper. Åh, Jesper, den er næsten til dig, den her. Hvad for noget? Den her. Jeg kroner dig stenkongen nu. Stenkong. Du er king of... du er king of rock. Lol. Wow. Kan I se mig? Jeg er lige bange for at ødelægge det. Det er fordi, vi skal elske sten. Jeg er stenkongen. Jeg er king of rock. Så hvem er det, man ellers kalder king of rock? Er det ikke Elvis? Det var lige sige Michael Jackson, men nej. Det var pop. Det pop. Jeg tror, det er Elvis. Ja, jeg tror, det er det. Så er jeg den nye Elvis Presmi? Elvis Presmi. Ja, Elvis Presmi. Ja, det er det, du er, sis. Du er king of rock. Yes. So good. Amazing. Yes. Hvad er det? Vi har fået et klistermærke fra en person, som synes, vi er rigtig søde. Og elsker hunde og katte. Men det, jeg synes, der er sejt, det
Det er den her. Åh, oh, det er sådan en fin, det er sådan en, det er sådan en regnbueklistermærke. Ja, den er cute. Vil du ikke være endnu mere cute? Sådan der. Åh, oh, den er ulækker. Nu er svæske cute. Du ved, at det værste, den skulle være på min numse, så er det et cutie-mark. Så havde jeg været, så havde My Little Pony eller sådan noget. Åh, oh, der kommer det cutie-mark. Nej. Nej. Så kan det være rainbow-svæske. Ej, det der, det er det værste, med sådan noget, jeg kan bare mærke det sådan, jeg får sådan tår i øjnene, har det. Oh. Jeg ved ikke, om jeg har, det er sådan underligt. Er det ikke sådan, man selv har fyldt ud? Jo, er det ikke? Det ligner sådan noget lidt halv vinduesmaling. Ja, det ligner sådan noget vinduesmaling. Okay, det er sejt. Det er sejt. Det er lidt cool. God stil. Okay. Har vi fået guitar af Søren Andreas? Søren Andreas? Lol, vi har faktisk fået guitar. Skal vi ting? Åh, det er den, der har den der seje intro-sang. Ja, prøv at se. Jeg elsker det der. Det var sådan en PlayStation-spil i en nødskal. Det var sådan mega scratched. Det er den, der Okay. Det er den, jeg brugte som, hvor jeg havde, hvor jeg skrev fuck life. Det er jul, det er cool. Det er cool, det er jul. Hvad har vi så her? Hej, jeg er Robin Samuelsen, jeg er største fan. Jeg synes, I sejrer minder mig lidt om jer. Jeg elsker at spille, og jeg er god til matematik, og jeg godt lide at tegne. Jeg håber på at se jer igen, og jeg håber, I kan bruge det. Jeg sendte BSG, sende en afskrift med helsen med hilsen Line. Jeg skal aldrig rap, fordi det lød godt nok dårligt. Okay, de er flot. Den er flot. Wow, okay, ro okay, på, mand. Det er lige før, den næsten begynder at overgå sådan en masse her også. Hold da op, wow. Den er mega sej. Den er også bare sådan en regnbuefarvet. Ej, den er flot, den her. Tak. Endnu en til samlingen. Det er sådan en 3-lags. Den er mega fed, jeg kan bare rigtig godt lide. Bare vent, lige pludselig kommer der en 5-lags, en 10-lags lige pludselig. Lige pludselig har du helt arme. Ja, nemlig. Der er bare helt arme lade ud af dem. Og der var også en ekstra. Ej, hvor fint. Åh, det er Rudolf. Det er faktisk Ekild, der tænker på Rudolfs æsk. Åh, nu går der sådan lidt helt deep lige pludselig. Det er helt deep. Og hvis hun var også, jeg hedder Line, min lillebror hedder Esben, og vi er begge til store fans. Så vil vi også gerne have så graf og en fine news. Oh. Og det har vi jo sørget for, det her. Der har vi en lille fin, vi kan sende i, så det skal vi nok få. Ja, yeah, mange tak for brevet. Okay. Robin! Hey! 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 Sammy! Sammy er ikke særlig A. Hun er mere sådan Nej, jeg er mere A end dig. Og så har vi Brevi! Den anden skrive på computer, det er godt. Wow, jeg kommer sammen. Jeg er kæmpe stor fan af postbog-videoer, men også de andre videoer. Jeg bliver altid godt med at se jeres videoer. Jeg kan virkelig godt se det, og det er hyggeligt sammen at lave videoer. Jeg tror også, at I har det godt udenfor, eller også, I har det udenfor videoen. Altså, vi har det hyggeligt med videoen. Det har vi altid. Vi hygger os rigtig, rigtig meget. Det ville også være lidt mærkeligt, hvis vi ikke havde det. I virkeligheden er vi bare sure. Men bare så godt ude og arbejde med jeres kanal. P.S. Jeg kommer til GFS, eller købe gøbelet. Så kommer nok til at se jer derovre. Men Nielsen Mathias. På 18 faktisk, wow. Ja. Jeg synes altid, det er sjovt, ikke? Altid folk er sådan lidt, det er kun børn, der ser jeres kanal. Men det er sådan lidt, nej, det er det faktisk ikke. Det er meget, meget blandet. Det er helt vildt blandet. Ja, nemlig. Vi har mødt nogen, der næsten er ældre end os selv, som ser os. Altså, det er sådan, wow. Ej, det er mega sødt. What do we have here? What do we do have here? What do we do? Do we do we do? Do we do? What Scooby do do do? What do Scooby do do? What do Scooby Scooby do? What will Scooby? Er der sådan en kæmpe tegning? What? Den her, det ligner noget, du vil have tegnet som lille, det her faktisk. Det der, det ligner lige noget sammen med at tegne det der. Sådan et monster, der sådan savler og vil op på toppen af sammen. Hvorfor er jeg ked af det? Jeg keder det samme, jeg er glad. Og så har vi en, der sådan siger, sådan nej! Og den sidder på en stol. Det er nok en af de mest skøre tegninger, vi længe har haft det her. Han bare sådan sidder på en stol og bare så og tænker nej, ikke råber nej. Ja, bare sådan, den ene tænker hej, og den anden tænker nej. Okay. Du er egentlig sjov en. Og der er sådan en rigtig sjov der, hvor det er det eneste, der er i brevet. Det er bare det. Det er sådan lidt sødt af og til. Det bliver man altid sådan lidt glad for, når folk ikke laver en hel historie ud af det hele. Men det er faktisk bare sådan en lille sød ting. Ja, nemlig. Og så er det bare det. Ja, det gør rigtig godt. Det er rigtig, rigtig godt lide også. Det er sådan, det gør en glad. Det gør altid indtryk på en. Ja, nemlig. Jeg har fået diamonds! Har jeg fået en diamond? Der er en diamond! It is not in the squee. It's not in the squee. Yes. Vi har fået en kistesvist til den. Vi har også fået noget til dig. Vi har fået en Robin Samsa-kiste, så kan vi lægge den i. Vi kan også godt putte dit ansigt i. Kan vi lægge mit ansigt i? Ja. Vi har fået en kage. En
Det er en kage. Den kan man ikke få en Minecraft, kan man? Wow. Og vi har fået sådan en masse ting. Nå, og så har vi fået en hver. Wow, ej, hvor sødt. Lol, nej, så er det sådan en separate pakke, og så står der til mig der. Ej, det er lidt sødt. Det er lidt sejt. Hvorfor er mit hjerte sådan halvt? Det er fordi, du er ved at dø. Nå, Amber! Og det er sådan nogle søde nogen. Nå, oh, den er det sejt, ikke? Prøv så. Okay, jeg har kul. Har jeg fået det af julemanden eller sådan noget? Og så har jeg her et R. Prøv lige at se det her, ikke? Ved du, hvorfor det er? Det er fordi, jeg er super op. Super op! Hvad med Sammy? Hvad har du? Jeg ved ikke, hvordan man gør det her. Jeg vil lige se lige noget. Åh, prøv at se, hvor swag jeg er nu. Sammy har mega meget swag. Åh, nu bliver det altså swag efterhånden. Jeg kan snart ikke kontakte swaggen. Du har diamond ore. Det er lige vel, at vi sådan er sulig. Du har også en dragt, og det er jo S. Sådan der vender på hovedet, men Super Sammy! Vinder den rigtig. Super Sammy. Så det er Super Sammy. Nej, det er ikke Super Sammy. Det er Super Sammy Jean. Super Sammy Jean. Ey! Åh, det er mega seje. Ja, de er rigtig fine. Åh, det var en halskæde. Wow, Sammy troede, det var et armbånd, den halskæde. Okay, det er lidt sødt det her. En halskæde med betydninger i. Okay, det er lidt nuttet. Det er fordi, at jeg har fået forskellige mønstre på den. Nu har jeg så gjort det til et armbånd, godt nok. Men den har nogle forskellige mønstre, og de har altså været deres symbol. Mm. Så nogle af dem betyder sådan håb, sol. En af dem betyder også Sammy og sej. Okay, det er noget af en kugle. Hvor finder man en kugle af det? Hvor er en Robin og sej kugle? Det er det mega sej. Hvor er Robin og sej kugle? Den hvide af dem, den betyder kylling. Kylling! Wow, i starten det værste, jeg begyndte i starten at læse det, og bare tænkte, åh, glæde, tro og sådan noget. Det er sødt! Du ved, den der, hvor man bare tænker sådan typisk sådan lidt, ej, kom nu over, ikke sådan noget religiøst noget. Men den der, kylling. Og Sammy er sej, og sådan noget, det er mega fedt, det gør den bare mega sej. Okay, den er virkelig sød, jeg kan godt lide det her armbånd. Jeg kan også godt lide, der er sådan en masse gode, positive ting, også tro fast og tillid. Ja, nemlig. Det er bare Sammy, det er sådan noget. Kylling. Du mangler faktisk tro og kærlighed og kylling. Du mangler kun én. Kai. Fordi Sammy ændrer, og ændrer det godt lide Kai. Jeg kan så også godt lide Kai, men jeg er ikke glad ud af det. I kan se Sammy, hun er Kai. Nej, jeg er Sammy. Jeg er så uhyggelig. Jeg forstår ikke, hvorfor er Danmark kendt for dem her? Og de er så kækset, og de har dem altid i tandlægerne. Er det ikke noget med, at det er Danmark, der er kendt for det? Eller sådan jo, det er Danmark, der har lavet dem. Det er en eller anden dansker, der har lavet den eller sådan noget. De er så uhyggelige. Og de er altid hver eneste tandlæge, men er alle tandlæger har dem. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid tænker, at det var Kajs og Baktus eller sådan noget. Åh, den Tom & Jerry blyant. Er det det? Ja. Jeg var sej. Ej, hvor den fed. Jeg kan rigtig godt lide Tom & Jerry. Den er altså virkelig cool, den her. Den er lidt sej. Til den lukker den op, så er der bare sådan en prut i den. Nej. Jeg er en sej ærs, det er jeg. Hvad er det, du har fået? Jeg har fået en hvor den fed! Jeg har fået en hånd. En slåhånd. På en pistol, og så kan man gøre den her. Hvad? What? Virker den ikke? Okay, derfor. Okay. Er du klar? LOL! Wow, hvor anti-klimaks! Gider den ikke? Kan den ikke gøre det? Det håber jeg da, den kan. Okay, jeg vil sige, jeg har også fået en sød ting. Nej, den virker ikke! Rip. Den vil ellers være fed! Den er ellers sej! Den er lidt cool! Jeg kan ikke komme til at virke. Den kan lige præcis ikke. Så har jeg ikke fået den sej. Jeg har fået den, der ikke virker. Ej, det er ellers en rigtig, rigtig fed idé. Hvis den havde virket, havde den været mega fed, og så kunne jeg have slået Sammy. Ved du, hvad jeg kan? Jeg kan slå dig nu. Skal vi tage den udenfor? Skal vi tage den udenfor? Ja. Lad os tage den udenfor, så. Fint. Jeg mener, jeg skal rejse mig op. Jeg elsker den her. Den er mega sej. Hvor er du sød! Det er også meget sejt, det her, der er kommet med. Jeg tror, var det ikke den, der jeg åbnede? Det tror jeg. Var du den med Marbuen? Ja. Jeg var også bare kære med Sammy, jeg står og fan. Og så skulle I skulle se mit værelse. Nej. Kan I vide, hvor meget der så er i det værelse? Åh. Og sådan noget. Der med at komme og se jer, så giver en stor krammer. Det kan man altid være hættet, det sker engang.
Hvem ved, måske møder du os på et tidspunkt. Det varmer lidt, det der. Nå. Og så har vi også bare en rigtig sådan lille sød tegning her. Hvor at Lady har gemt sig. Har gemt sig for mig af. Og så Sami, så er jeg sådan lidt, hvor er Lady? Du siger bare, jeg er Sami, og det er bare ja, det ved jeg godt, men hvor er Lady? Yay! Og den her, den er så... Den her... Men den kommer en nose stjerneskud, som jeg ser op i himlen, og den skudder sådan en ting ud. Og så er jeg sådan, Sæsvæs, den kommer en nose! Og så er du bare sådan, sviske altså. Så står jeg også... med mobiltelefonen og sådan, så står jeg bare sådan, det har jeg ikke set. Ej, den er sød. Jeg vil altså virkelig gerne se en kvar i numse oppe i himlen. Det kunne være sejt. Prøv at tænke, hvis vi faktisk kunne finde stjernetegn for en numse. Kunne man ikke finde et kort over stjerner, så sender der faktisk er en kvar i numse i stjernetegn? Det kunne være sejt. Hvis man kunne finde et, kunne være mega sejt. Prøv at tænke, hvis man faktisk fandt et. Åh, det kunne være så sødt. Kigge op på himlen og bare sige, der er kvar i numsen. Det kunne være så sødt. Det kunne være så sejt. Mission til mission er accepted. Mission kvar i numse? Ja. Hey. Hvad? Kawaii smiley. Okay, det skal vi lige vise. Det skal vi lige vise. Så jeg er bare en kawaii smiley. Du er bare en kawaii smiley. Skal du også prøve? Okay. Og til mig også vej. Jeg vil gerne have, at du... jeg vil gerne have, at du tager regnbue. Ej, hvor nederen. Jeg er alt for... Min. Så skal jeg have for små eller for store fingre til det her? Min finger er alt for stor. Okay. REGNBUE. Jeg er så dårlig til at stave. Altså, når det gælder om at sige stave, så det kan jeg ikke. Okay, hvad skal du så have for et nummer? 16, så... Jeg vil have 14. Vil du gerne og sådan have mad i aften? Ja. Så siger du nummer 6 i stedet for. Okay, nummer 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se, det er det samme igen. Nu vil jeg have nummer 14. Nej, det vil du ikke. 1, 2, sådan der. 1, 14, sådan der. Det er det samme. Alle er divideret med to ting. Så giv mig nummer 8, og det er den, du skal åbne op. Lad os se, hvad er du? Du er konge! Oh! Man kunne også have været nice. Oh! Du er kawaii, du er sød, du er sej, og man kunne også godt have været... Du er altid glad, og du er nuttet. Så jeg er en kawaii-smiley, og sammen kunne du bare... Oh, nej! Jeg er kongen! Du er dronning, du er dime nej, queen. Nej, jeg er kongen! Du er dime queen. Hør, det er snipsnapperen, den talte sådan, der nej, det gør den ikke. Ved du hvad, og så kan jeg også lige sige der... Oh my god, det er løgn! Det er samme brev! Sammen har en kongekrone på, hvor hun siger, gør hvad jeg siger, og jeg siger nej, og så prøver du det her. Sisk? Er den person tankelæser? Ja, hvordan vidste du, vi ville komme over på at samle her kongen? Sisk, er der trekanter i nærheden? Ja, det ved jeg ikke. Illuminati er kommet på besøg, mand. Altså. Fisk. En snipsnapper har 4 hjørner. 4 minus 1, det er 3. Og bemærker du også, hvad der er, når man... Hvis nu man kigger på den... Man... Så har den en streg. Prøv at se. Det er en masse trekanter. Der er masser af trekanter på den. Der er 2 stykker slik. Der er 1 snipsnapper. Det giver 3 trekanter. Fisk. Person. Det her, det ligner et øje. Person. På det her helt vildt seje slik, der er kommet med, det her ligner et øje. Jeg har også et øje. Person, der har sendt os det her, er Illuminati. Da! Fiske, ja. vi bliver nødt til at væk. Illuminati efter os. Så folkens, vi har åbnet en masse dejlige post op. Og ved du hvad, jeg tror, at vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Ja, rigtig, rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og tusind tak til alle de ting, I også har sendt. Også selvom der er lidt Illuminati i nogle af dem, det er lidt uhyggeligt. Ja, det er lidt spooky for os. Det er lidt unormalt. Ja, det synes jeg også. Og ved I hvad, så vil jeg også sige, hvis I sidder og tænker, hvordan sender man noget til sådan en Robin Samse her? Jamen, så sender I det på den her adresse, der står her. Det er Robin Samse, postboks 8040, 9220, Aalborg Øst. Og jamen, inden vi slutter, så kan vi også godt lige sige, at det blev noget af en stor kollektion af arme. Det gik spisespjolde. Undskyld. Åh, er du sulten? Åh, det lukker specielt.
Ej, det her, det ting, det her, det er armbånd fra folk, som vi elsker, sådan noget, som han giver os de her. Så vil jeg sige rigtig, rigtig mange tak for armbåndssamlingen her også. Men nu er der ikke så meget mere at sige mere. Andet end vi har en sidste pakke, vi lige vil åbne op, inden vi slutter episoden. Yes. Så vil vi ellers bare sige rigtig mange tak for smed, og ja, bye bye! Bye, bye. Da vi var over og prøvede at give Sammy hendes seje tatovering på, der tog saksen med, den har vi så glemt. Men jeg elsker, hvordan den her den er tapet, men så står der bare sådan en åben her. Ja, hvor sejt! Personen testede, om det her det virkede. Ej, hvor er det en fed idé! Mega sej idé, altså. Okay, det er god stil. Det vil jeg sige, det er en fed måde at pakke til. Wow, okay. Nå. Ej, jeg får sådan en fin punkt. Wait. Er det samme person? Er det? Why? Er det her mere Illuminati? Seriously? Nej! Kan vi ikke slippe væk? Prøv lige, ses, hvad er der i den her? Det er de der slik der, jeg sidder. Det er jo Illuminati på Illuminati! Jeg sidder med en af dem i munden lige nu. Og vi har lige fået hele posen nu. Hey, Jesus! Det her er faktisk bogstavt talt en til Sami og en til Sami. Se! Det er begge her til mig! Ej! Ej. Nå, mange tak! Jeg bliver tyk! Han har skulle spise dem. Ja. This is getting creepy. Dronning Sami, der sidder på tronen og siger: slave 1, vask mit tøj. Slave 2, giv mig min kawaii numse mad. Jeg tror, folk er begyndt at så se et eller andet system her. Hvad er der? Hvad sker der her? Hvordan kan det være, at vi... Men alle ting, vi gør, åbner vi den samme pakke, eller åbner vi pakken, der ligner det for samme person. Og vi skal altså sige en ting. Alle de pakker, der kommer, bliver smidt rundt over det hele nærmest. Altså, hvad er det ligger 100 til fuld nu.